tidligt op her. Jeg skal ud og kigge på en sø. Jeg skal ud og fiske en sø, som jeg var ude og kigge på i går. Jeg er omkring oppe i Jönköping-området. Det er 5 grader, så næsten løber lidt her til morgen. Og fingrene, de skal også lige have varme her den næste halve time og tilbage her, inden vi kommer til søen. Og så mener jeg har nogle handsker i tasken. Det vil være dejligt for mig i hvert fald. Så ja, det er sådan forholdsvis klart i vandet, så det ud til, da jeg var deroppe. Og der skulle gå nogle store gedder og nogle store arbor. Så det er jo bare mere det der med at finde. Det kan godt være lidt udfordrende. Men vi må bare bruge ekoloddet og så bruge vores sanser og sunde fornuft. Og så må jeg se, hvad det kan bære til. Om ikke andet, så glæder jeg mig. For det er et stykke tid siden. Det begynder også at blive lidt vinteragtigt her, så spørgsmålet er, hvor meget man lige kommer herop. Ja, når vi lige bor i København, og så skal herop og sne og rigtig båd til, og det bliver sgu nok lidt et projekt, så måske det lige bliver sidste omgang her de næste 2-3 måneder, så der skal virkelig suges igennem her på nødningsfronten. Så det er det, men jeg glæder mig, og ja, lige nu så sidder jeg bare lige og stener lidt. Mangler lige kaffen, men den har jeg i tasken, så det må jeg lige vente med, til vi sidder på søen. Så ja, vi ses på værket. Så er vi landet på søen. Ja, jeg prøvede faktisk lige at filme også, lige få rækket båden til, men det er nyt setup, så jeg ved sgu ikke lige, det skal jeg lige finde ud af. Men nu lykkedes det i hvert fald. Jeg sidder her, rampen er her, så jeg er bare lige taget ud og lige få pakket op og sådan noget. Jeg kender ikke søen, som sagt, jeg har læst lidt om den. Den er rimelig sådan okay størrelse, og ja, vejret, det er jo super dejligt. Nu fik jeg lige lynet lidt op her. Selvom jeg sad og frøs her for en times tid siden. Så, men nu tror jeg faktisk, at jeg har læst lidt. Og nogen har været heldige med at fange i den nordlige ende. Så det tænker jeg faktisk, vi gør. Og det er den her vej. Så vi skal helt op til enden der. Og så kommer der et stykke, hvor der er fladt. Som et område, hvor der er nogle sten og noget, og det skulle være omkring 1-2 meter, og så er der en skrænt, hvor der ikke er så, altså det bliver hurtigt dybt ned til 12, 14, 15 meter, tror jeg der er. Så der prøver vi at sejle op, og så må vi se, hvad der sker. Så, men ja, velkommen til, og det bliver en dejlig dag. Så bliv hængende. Landede vi. Det var godt nok ikke her, jeg ville hen, men nu var der lige lidt græs og nogle fisk og sådan noget, så nu tænker jeg lige, vi prøver at tage et par kast her. Arbor skal vi også prøve. Prøver vi skulle lige det andet her og se, hvad det kan. Her. Så. Det er super nice, mand. Fedt. Fed sø, mand, det her. Jeg kan mærke det. Oj. Det går skide godt med alt det her grej her. Sådan der. Jeg kan mærke det bliver fedt, det her. Om ikke andet, så er det jo bare dejligt vejr, jo. De sidste 2 dage har det bare stået ned, mand. Det har været helt kedeligt. Bare skulle sidde indenfor og kigge ud. Og på mandag, der er der arbejde igen, ikke? Så der er lige et par værdifulde dage, der løb der, men sådan er det. Nu står man her, og så skal jeg bare være glad for det. Så det er fucking fedt, mand. Fucking fedt. Så.
Ja, men vi kan jo lige så godt gå op her til at starte med, tænker jeg. I noget størrelse. Nu har jeg bare lige givet den sådan en ekstra vægt på her, så må vi se. Nu synker den i hvert fald til bunden, så der er nogle chancer for, at man kan fange noget. Så lader vi lige synke lidt. Jeg synes, jeg så den anden båd der, men de er forsvundet lidt. Nu er de ned bag vigen derinde. Stort, der lige kom op af vandet. Det var også herovre, der var noget græs, så jeg. Godt. Nu har jeg lige haft 2 følgere på 2 kast ud for det her stykke her. Stadig ikke noget deroppe, hvor jeg skulle hen, men det er lige herovre. Det var den helt anden ende af søen, hvor jeg startede. Og jeg har haft 2 følgere, som jeg har set i vandet på 2 kast. Så det ser lovende ud, det her. Nu prøver vi igen. Meget spændende. Der er nemlig et skrant, der går ned her, og der er noget siv og noget derinde. Det var ikke voldsomt store, dem jeg så, men de var der. Helt hen til båden. Det kunne godt gå hen og give lidt, hvis der lige står en god samling herovre. Det vil være super nice. Men der er ikke så vildt dybt. Jeg har lige haft lidt bund med. Så 2 følgere indtil videre, det skulle da meget godt. Den ene, den nappede lidt. Fucking dejligt det her. Jeg har godt nok lige fået handskerne på. Og lidt snask her. En lille snask. En lille snask. Godt. 2 følgere. Meget lavt der, må man sige. Godt være, jeg skal droppe vægten. Jeg har lidt vægt på. Jeg siger den her. Der går kun 3 meter her. Der var hug der. Jeg kan se den. Jeg kan sgu se den, du. Nå, jamen de er her. De står der. Godt. Jeg tror, jeg tager det her af. Det bliver lige dybt nok. Fisk her. Dejlig flot gede. Super flot. Vi sætter den ud igen. Der er masser af liv i dig nu. Så fedt, mand. Så kører det. Jeg vidste, de var. Jeg havde 4-5 følgere der på de 4-5 første kast nærmest. Ja, det var ærgerligt, at jeg ikke lige fik fighten med der, men det er sådan, det er. Sådan er det sgu. Det er også lige meget, for nu er den i båden, altså. Det er jo altid godt første gang på en ny sø her, ikke? Når man lige finder noget, og det virker. Det vil den sgu gerne lige have, men der er også bare græs ud over det hele her. Ved de siv her, så det må være derinde, de står og gemmer sig. For der er ikke særlig dybt her. Der er 2,8 stykker.
Der er så selvfølgelig skrant ned længere ude til 9, tror jeg det var. Så de kan lige svømme frem og tilbage, når det passer dem. Så det må være her, man skal finde den. Men den ville den sgu gerne lige have. Det var da for fedt, mand. Super fedt den der. Se om vi kan finde en til, hvis vi er heldige. Skal i hvert fald lige have gjort noget ved det der setup der. Det kamera, halløj, det duer slet ikke, altså. Lidt nederen faktisk. Jeg skal hele tiden forbi den, og det slukker og tænder og dyt bort. Men fin gede, dejligt. Den tager jeg gerne, sådan en der. Det er til gengæld nogle sindssyge både, de der svenskere, de har, mand. De sejler bare fucking hurtigt, altså. Og jeg synes, min båd er fed. Det er slet ikke det. Men det ser sgu vildt ud, når de kommer susende der så hurtigt. Jeg sidder bare og hygger med min kaffe der jo, så det er måske også fint nok. Det behøver ikke at gå så stærkt. Det gør det til hverdag jo, så det er måske meget fedt, det ikke gør det. Super fin størrelse faktisk. Og jeg har fået noget kaffe, det var dejligt. Og får også røget nogle smøger nogle gange. Men på de tidligere bundbid, der røg jeg rigtig mange smøger, kunne jeg se. Men det var også fordi, hver gang at jeg havde tid til at ryge, så var det der, man skulle filme. Man må ikke stå og ryge, mens jeg fisker. Det er lidt svært. Så når man så endelig klipper det ud, og så ser det bare ud, som om man bare ryger hele tiden. Men jeg tror faktisk, jeg ryger mindre herude, end når jeg ikke er ude at fiske. Så det er bare at fiske noget mere. Så ryger man ikke så meget. Det er måske meget godt. Så er jeg kommet i land, og det begyndte at blæse op og blive lidt koldt, og dagen er færdig. Det var sgu en fed tur. Som sagt, jeg har jo ikke været her før, så det var meget fedt. Og 2 geder, og ja, en dejlig dag. Det kan jo ikke være bedre så. Men tak fordi du gad at kigge med, hvis du har gjort det. Og hvis ikke du har, så må du også have en fed dag. Vi snakkes. Peace.